Tak for det. Alle mål er vigtige, i princippet i hvert fald. Men der er mål, som huskes, fordi de har haft afgørende betydning. Og så er der de mål, som ganske enkelt huskes, fordi de er ekstraordinært smukke. I de seneste 3 uger har alle danskere kunne stemme på, hvilket mål de synes var det bedste mål i 2008. Her kommer mål nummer 2 og 3. Årets tredje bedste scoring stod Jippi Falfor med dette mål for OB på udebane mod Lyngby den 2. maj. Knap 9% af de danskere, der afgav en stemme, kunne ikke stå for denne detalje. Lidt flere, godt 14%, var vilde med dette hug af Thomas Rasmussen. Målet faldt mod Randers FC på Brøndby Stadion den 16. marts og sikrer Brøndby-spilleren en anden plads. Ja, det er 2 fantastisk flotte mål, vi har set, men som sagt var det kun nummer 2 og 3, så lad os lige se, hvem der scorede årets mål 2008. Med mere end halvdelen af de afgivne stemmer blev dette karatespark årets mål. Træfferen faldt på Brøndby Stadion den 4. maj, da islændingen Stefan Gislason bragte hjemmeholdet foran 1-0 mod FC Nordsjælland. Årets mål sat ind af Stefan Gislason. Meget fortjent, så mine damer og herrer, tag godt imod Stefan Gislason. Stefan Gislason kom til Brøndby i sommeren 2007 og har helt klart udviklet sig til den absolutte ledertype. Han laver ikke så mange mål, men når han laver dem, så går de rent ind. Årets mål lavet af Stefan Gislason. Tak for det. Jeg skal ikke sige så meget, fordi når jeg snakker, så er det aldrig nogen, som forstår en skid. Så det er dejligt at ramme den i en kamp, men ikke på træningsbanen. Så tak for det, og tak for holdkammeraten.